Det danske landskab byder året rundt på gode muligheder for jagtoplevelser med en stående jagthund. Disse muligheder er ikke kun begrænset til den traditionelle jagt på agerhøns og fasaner i åbent landskab. De kan også foregå i mose, krat og skov, eller være knyttet til helt andre jagtformer. Som alle andre tamhunde stammer vores jagthunde også fra ulvene. Gælder det jagt på mindre vildt, kan ulven klare det alene, men større dyr kræver samarbejde. Hvornår ulven opgav sit vilde liv og fulgte mennesket, ved vi ikke. Vi ved heller ikke, hvor det skete. Vi ved bare, at det skete en gang for længe, længe siden. Det er ikke helt forkert at tale om en jagthund som en ulv i civiliseret form. Det helt specielle ved den stående jagthund er standen. Denne medfødte evne til på færden af fuglevildt og øjeblikkeligt at stivne og blive stående og pege på vildtet, indtil jægeren kommer frem. Hos langt de fleste stående hunde vågner standen, inden hunden er et år gammel. Enkelte har det dog ikke lige under huden og skal lære det eller hjælpes lidt. Man kan gøre det ved at anbringe et par agerhøns i en kasse og føre hunden op i en lang line. Efter nogle gange og lidt beroligende tale virker det, og hunden begynder at tage stand. Man starter som lille. Også en stående jagthund begynder som valp. Mens man betragter hvalpene, kan man jo gå og drømme om herlige jagtdage. En stående jagthund er ikke bare en jagthund, det er også en glimrende familiehund. Dens rolige gemyt passer fint til børnene. Thank you.
Når ærehønsene er peget ud om foråret, er det den bedste tid til oplæring af en stående jagthund. Ja! En stående jagthund skal lære at holde sin stand, til jægeren kommer frem. Den skal lære at rejse hulen på ordre og forholde sig i ro, når de flygter. Det er dog ikke altid så nemt, slet ikke om foråret, hvor færdforholdene kan være meget drillagtige. Den skal også lære, at man ikke løber efter hare. Hundetræning en forårsdag i selskab med gode venner. Fuglene vil ikke rigtig samarbejde, og en sekundering vil nok have pyntet på denne situation. Det er bedre, men fuglene er fortsat i det drillagtige hjørne. Til gengæld er det herligt, når det hele lykkes med en helt ung hund. Oven på sådan en dejlig situation, så slår lærken en ekstra trille. Forår og stående jagthunde hører sammen. Der skal også trænes op til jagtsæson. Der skal repeteres respekt i opflugt. Det hele går nu ikke altid så let. Jack, Jack!
Det her var meget bedre. Jagten er selvfølgelig højdepunkt. Det er målet for træningen og opdragelsen. For at have det rigtige udbytte af en stående jagthund, kræver det naturligvis et terræn, der kan huse agerhøns og fasaner året rundt. Man kan øge sine jagt- og træningsmuligheder via terrænpleje, suppleret med lidt udsætning. Mange betragter september og oktober som de bedste måneder til jagten med stående hund. Det er hunden, man skal nyde. Dens ihærdige søg over marken, dens brug af vinden, dens måde at angribe terrænet på i forsøg på at finde de fugle, der gemmer sig. Det kan være en god idé at have en ekstra jager med, hvis man jager med unge hunde. På den måde skal man ikke både koncentrere sig om hund og skydning. Alligevel kan det godt være svært for unge hunde at styre en agerhønseflok på en stubmark. Så er det måske nemmere med de enkelte fugle, der har spredt sig rundt om i terrænet. Og her har man god hjælp af den ekstra jæger. Så er det den unge korthårs tur til at prøve. Fin rejsning og sikker apportering som afslutning.
Selv i rusk og dis kan det blive en god dag. Bare man er i selskab med gode hunde, som her, nogle dygtige engelske sættere. Agerhøn til jagt, når det er bedst. Man skal ikke forhaste sig, når man jager over en stående hund. Her kunne en mere behersket opførsel være ønskelig, men den efterfølgende rapportering er helt efter bogen. Og det var en god tur den oktoberdag. Har man roer på terrænet, må det være et oplagt mål for jagtturen. Her skal vi følge nogle bretonger, der kan deres job på fasanerne en oktoberdag, hvor sol og blæst giver liv til landskabet. Vi lader billederne tale for sig selv.
Når man skal koncentrere sig om en ung hund, kan det godt blive et lidt halvdårligt skud. Og så er det rart at have en rutineret apportør ved hånden. Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er godt. Særlig jagt med den stående hund er snæppejagten. Vi skal her med et par jægere på jagt i det vestjyske efter snæpper. En dag, hvor snæpperne tryller og plantagen troller. Snæppejagt kræver hunde, der holder god kontakt. Selvom det er snæppejagt, kan man da godt tage en fasankok med.
Slæbejagt kan også være en lille tur i mosen sammen med en kammerat og en rolig rohår. Hvor er hunden? Der står den. Det var godt, de var to afsted. Sidst på sæsonen kan man have stor fornøjelse af småture efter fasaner. Her i selskab med en omhyggelig langhår. Eller en anden dag, hvor lyset veksler, og pointerne må arbejde hårdt for at skaffe fugl på tasken.
det er vanskeligt at finde bedre og smukkere jagtoplevelse. En stående jagthund kan dog mere end tage stand. Den løser mange forskellige opgaver under jagterne. Det er en uundværlig apportør på andejagten. Ved selskabsjagterne er de stående jagthunde også med. De er effektive efterskudshunde. Hunden er helt rolig på post. Man kan også anvende den stående jagthund til at drive igennem med. Det er specielt rart at have en stor hund ved hånden, hvis ræven ikke falder lige på stedet. Mange stående jagthunde er også glimrende svejshunde. Man kan også deltage i markprøve med sin stående hund og konkurrere mod andre hunde.
Det gælder om at finde de hunde, der er bedst til på kultiveret vis at bringe fugl for bøssen. Prøverne bedømmes af dommere, der har autorisation fra Dansk Jagthundeudvalg. Man må selvfølgelig godt være glad for sin hund, når alt går som det skal. Engelske og kontinentale hunde afprøves ikke imod hinanden og konkurrerer således ikke med hinanden. I jagttiden fælder man fuglen for hunden, og den skal derfor også vise tilfredsstillende apportering. Dog ikke i knaldet. Uanset hvad man bruger en stående jagthund til, så skal man huske på, at den kan noget, ingen andre jagthunde kan. Den kan noget særligt. En stående jagthund er noget særligt.